kigger du efter hos andre piger slash fyre? Jeg kigger efter en god krop, en god personlighed, og så skal der også være gang i hende, for ellers bliver det hele lidt kedeligt. Hvis du skulle ændre noget, hvad vil du så helst ændre ved dig selv? Ikke noget, jeg er fantastisk. Hvor mange har du været sammen med? Ja, det er jo aldrig godt at vide, men mennesker. Hvorfor meldte I jer til X on the Beach? Vi meldte os til X on the Beach. Jeg gjorde i hvert fald personligt, fordi at jeg vil have en oplevelse for livet. Jeg vil have en sindssyg fest. Alt det, der skete i X on the Beach, det skete også derhjemme. Men det var bare meget mere federe. Dejligt varmt, masser af nye mennesker. Møde nye mennesker at kende, lære dem at kende. Og så bare have det mega sjovt. Hvad glæder du dig mest til, at seerne skal opleve dig i X on the Beach? Tror bare, det glæder mig mest til, det er, at folk ser min sjove humor, og at jeg bare er frisk på det hele. At der bare skal ske en masse sjov ballade hele tiden, og der bare skal laves ballade konstant, og der ikke, det ikke skal være kedeligt på noget tidspunkt. Hvem er den lækkerste deltager i X on the Beach? De er alle sammen fucking lækre på deres egen helt anden måde. Så der er ikke nogen, der er lækrest, der er ikke nogen, der er grimmest. De alle sammen er skide lækre. Hvor går du i byen hen? Jamen, jeg drikker mig altid så meget hegnet i byen. Eller inden byen, at jeg altid ender et eller andet sted. Jeg kan aldrig rigtig huske, hvad det er. Men det er en masse forskellige steder. Torolia, Abar, Hive. Alle mulige mærkelige steder. Jeg er altid rigtig fuld, inden jeg rammer byen. Så jeg rører bare det første og det bedste sted hen. Hvad er du mest tilfreds med hos dig selv? Mine øjne og mine tænder, dem kan jeg rigtig godt lide. Og så bare det hele. Jeg er fantastisk at kigge på, hallo. Vil du lave mere reality? Hvis jeg fik muligheden, ville jeg gerne lave mere reality. Hvis det rigtige reality kommer, så vil jeg gerne lave mere. Så vil det ville være sjovt, det ville være en oplevelse, det ville være noget nyt. Så helt klart mere reality. Beskriv dig selv med tre ord. 1. Mega sjov. 2. Mega sjov igen. Altså, altid en fest at være sammen med. Og 3. Jeg er en fest at være sammen med. Jeg er altid hyggelig. Du kommer altid at kede dig, hvis du er sammen med mig. Kunne du finde på at lave porno? Jeg kunne aldrig finde på at lave porno. Nogensinde. Det foregår hjemme i sengen, hvis uden kamera, hvis der er nogen, der vil noget. Hvad siger dine forældre til X on the Beach? Mine forældre, de siger, at det er sindssygt grineren. De støtter mig 100% igennem hele vejen, og de synes bare, det er sjovt. Min søster og hele min familie, de synes bare, det er sjovt. Så det er helt fantastisk. Hvad har det betydet, at I har været med i X on the Beach? Hvad det har betydet at være med i X on the Beach, det har betydet, at man har skabt nogle nye venskaber, man har haft en fest, man har haft det sjovt. Det hele har bare været totalt grineren. Det har bare været noget nyt, det har været noget mere spændende. Man tænker ikke så meget på det efter, man tænker, man lever i nuet, og man har fået nogle nye venner. Ja, du får nogle nye venner, og X on the Beach har bare været fantastisk. Så vi ses derude.